Stumme bogstaver. Hej Karl, kan du huske, at der findes nogle ord, som har bogstaver, man ikke kan høre, når man udtaler ordet? Uh -huh. Super. Der findes nemlig en del ord, som har stumme bogstaver. De kan være svære at stave, da man jo netop ikke kan høre de stumme bogstaver. Her er nogle eksempler på ord med stumme bogstaver. Bogstavet D kan være stumt, for eksempel i helle, mand, skulder, jord, hund og skrald. G kan være stumt, som for eksempel i stige, rolig, kugle, fugl og dag. Alle HV-ordene har stumt H. HV-ordene er dem, du bruger, når du skal stille et spørgsmål. V kan også være stumt. Det er i ord som halvdel, gul søl sal som du kan se karl er der mange ord med stumme bogstaver og hvis du har svært ved at huske dem kan du altid slå dem op i en ordbog ja, okay.